Isolering af DNA fra kiwiens celler. Plantecellens opbygning. En plantecelle består af en cellemembran, cytoplasma, en cellekerne, ribosomer og mitokondrier. DNA'et ligger i cellekernen. Kiwiekstrakt. Først blander vi 3 gram salt og 10 ml sulfur sammen i et bæreglas. Bagefter tilsætter vi destilleret vand, til der var i alt 100 ml væske i bæreglasset. Derefter skar vi 100 gram kiwi i små stykker og hældte det op i bæreglasset og hældte den førlavede væske over kiwierne. Opvarmning og nedkølning. Efter at blandingen var færdig, stillede vi bæreglasset i et vandbad på 60 grader i præcis 15 minutter for at nedbryde cellemembranerne. Hvis det havde stået i længere tid, ville DNA'et blive ødelagt. I de 15 minutter sørgede vi for, at glasset ikke rørte bunden, så det ikke blev for varmt. Efter blandingen var blevet opvarmet, satte vi det direkte ned i et isbad i 5 minutter for at stabilisere det resterende DNA. Efter de 5 minutters nedkøling blendede vi blandingen i 5 sekunder. Det gjorde vi for at nedbryde cellevæggene og membranerne yderligere, og under den proces frigjordes DNA'et. Derefter filtrerede vi blandingen for kun at få kiwiekstrakten, da vi ikke skulle bruge resten af blandingen. Her ses den færdige kiwiekstrakt. Adskillelse af DNA fra kiwiekstrakt. Vi tog 6 ml kiwiekstrakt og hældte det ned i et stort reagensglas, hvorefter vi tilsatte 10 ml iskold etanol. Etanolen og kiwiekstrakten måtte ikke blive blandet, men efter etanolen skulle ligge et tyndt lag oven på kiwiekstrakten. Etanolen gjorde så, at DNA-strengene forblev intakte og ikke opløses. Vi lod det stå i 5 minutter, og derefter kunne vi se, at DNA-strengene havde lagt sig lige mellem etanolen og kiwiekstrakten. Så brugte vi en rørpind til at pille DNA-strengene op af glasset. Her kan du se resultatet. Og sådan isolerer man DNA for en